sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. Ja, det var lidt hektisk for mig, fordi jeg skulle lige finde en måde at få opladt mit kamera på, samtidig med at filme. Så jeg håber ikke, min lampe går ud. Den må altså lige holde strøm, please. Så jeg kan få de her to videoer ud af verden, så jeg har alle tre videoer filmet for den her uge, så jeg bare kan lægge dem op. Men det er en goodiebox video, det har jeg ikke sagt, det sagde jeg i mit andet klip, inden den døde, så det er både goodiebox, almindelig goodiebox og goodiebox crushbox. Så jeg tænker, at vi bare starter. Men jeg gør det lige lidt hurtigt, eller sådan lidt, ikke for meget, fikumdik, fordi at jeg er bange for, at min lampe så går ud. Men det her, det er Mind Hand Sanitizing. Mushy, mushy, mush. Er det en... det er en hand sanitizer, tror jeg. Skal vi lige prøve at se. Ja, det er det. Der er 70% etanol i. Så yes, der var sådan en hand sanitizer med. Så er der noget fra Fig & Rouge, som er deres Hydra Matte Pore Corrector Velvet Cream. Hvad må det er? Altså, jeg har ikke så god erfaring med det her brand, faktisk. Jeg har noget fra det, men jeg tror, at den her, den ryger med i giveaway-skuffen, fordi at, jeg tror, jeg ikke kommer til at bruge. Nå. Så er der fire produkter tilbage. Og det ene er en lipbalm, som er Maria Stella Maris. Det er bare mig, der ikke kan læse. Lipbalm. Lyder da spændende. Yes, en lipbalm. Og Wing Woman Nicing with Licorice Root and Blackberry Extract. Og det er en, liquid eyeliner. Og den ryger også ned i giveaway-skuffen, fordi dem har jeg simpelthen så mange af, og jeg bruger dem ikke så tit, så den ryger også videre. Så har vi nogle ting her, der var et produkt mere i. Der er her for Next Story. Ja, det er sådan en 60 dage gratis, og det tror jeg ikke, jeg kan bruge, i og med, at jeg har deres app. Jeg tror, det er fordi, man skal gå ind og oprette sig. Jeg kan jo lige prøve, men jeg tror bare, at det er til nye tilkommere. Ja, så var der sådan en makeup bag med, jeg lige fik med oppe. Kommer jeg heller ikke til at bruge den, nu går jeg altså også ned i giveaway-skuffen. Og så er der her Bioderma Gel, hvor står det her? Smoothing Micellar Cleansing Forming Gel, så det er en cleanser. Hvor lækkert. Nå, jeg lagde den her til priser her, og lad os... makeup baggen koster 200 kroner, hold op. Denne her, jeg vidste. Så gik lampen ud. Nå. Den her koster 150 kroner for 200 ml. Der er 100 ml i den her. Så er der hand sanitizeren. Den koster 75. Winged eyeliner 110.
Den her fra Fig & Rose koster 295, og Lip Balm koster 89. Så, ja, nu blinker mit kamera, der ikke er mere strøm på, så nu skal det lige gå lidt stærkt, det her. Ja, de skal bare ud. Så har vi... Det bliver altså bare ikke lige en unboxing. Det er, jeg holder lige den her. Jeg har fået en professional fra Benefit, sådan en her. Jeg er meget glad for, var jeg meget glad for den. Vejledende pris er 319 for 22 mg, og det her er der 7, et eller andet i. Så er der en Sandstone Intense mascara, 150 kr. Har jeg prøvet, skide god. Er rigtig glad for, at den er med igen, faktisk. Så er der Placé Zero Matte Blush. Den ryger altså med i en giveaway. Jeg kan lige prøve, fordi jeg har simpelthen så mange blushes. Og det er ikke en farve, der lige siger mig noget. Det er... Eller jo, den kunne den faktisk godt. Den er lidt mere guld. Jeg vil hellere sige, at det var en highlighter-agtigt for min. Men ja, den ryger med i giveaway-skuffen. Så fandt jeg ud af det. Jeg fik lige byttet om på stikkontakterne, sådan, eller stikdåserne, så jeg kunne bruge en med flere her. Og så... den, hvor der kun var en i, den har jeg så lige sat ned, så må jeg lige bytte om på det, når jeg er, når jeg er færdig. Jeg plejer aldrig at have problemer med det her, men mit kamera er selvfølgelig også bare ligget og tabt strøm. Det er ikke, altså, ja. Det sidste produkt, der var i, det er den her Cleo Noise Lip Ting, som koster 169 kr, og den går jeg altså også videre til giveaway skuff. Nu får jeg lige flyttet nogle af alle de her kasser, så jeg kan være her igen. Nå, jamen, det var jo alt for den her video. Jeg håber at ikke, at det blev for rodet og for besværligt, men ellers må I lige leve med det. Men hvis du kunne lide den her video, må jeg gerne huske at give videoen en like og abonnere og kommentere. Hvis du kunne tænke dig at følge med i livet bag kameraet, så er min sociale medier, som altid har skrevet i beskrivelsesboksen. Ellers må I have dejligt, at vi ses igen. Hej.